Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video inde fra Shriekeville Towny. Vi har Musras og Dus med her i dag, og vi har også Joachim med. Men han er, ja, Joachim han er ikke med her lige til at lave intro. Men ja, drenge, kan I sige noget om, hvad der er sket siden sidst? Der er sket meget siden sidst. Ja. Yes. Mange forandringer, kan man sige. Vi har allerede nået op på klippen bag os. Ja. Ja, vi er også blevet den største i town. Arenaen, den er blevet færdig. Arenaen er blevet færdig, yes. Skal vi gå lidt i dybden med nogle af de ting, som er sket? For eksempel kirken heroppe. Hvad er det? Jamen, det er jo en hyldest til vores kære Jesus. Yes. Og til jer, der ikke ved, hvem Jesus det er, så er det Snibang inde på serveren. Jeg ved ikke, om han er online. Jo, han er online. Snibang DK. Så ja. Det er en hyldest til Jesus, fordi at han har været her lige fra begyndelsen, og han har løbet rundt og lavet Jesus. Eller ikke lavet, han er faktisk Jesus. Han er vores Jesus. Ja, han er vores allesammen Jesus. Skal vi vise PvP-arenaen, drenge? Lad os gøre det. Så må vi hellere lige hurtigt tage noget armor på. Og så hopper vi ind. Så længe I ikke slår mig, jeg har ikke noget armor. Har du ikke noget armor? Ikke på. Jamen, vi må hellere lige blokke af, når vi hopper ned. Det er sådan, så der ikke kommer nogen andre ned og nakker os. Det ville ikke være så godt. Joachim, kan du fortælle lidt om, hvad du er i gang med at lave lige nu, siden du ikke er med? Ja, jeg er lige i gang med at hjælpe en, som har brug for at få lavet noget på en sti. Okay. Yes. Men det her, det er PvP-arenaen. Vi har fået, hvad kan man sige, vi har fået bygget alle de detaljer, som der skulle være på, og ja, der er bygget en masse smukke ting. Jeg har bygget tårnet. Du har bygget tårnet, det er rigtigt, ikke? Og hvis der er nogen, der har lagt mærke til det, så har du fået nyt skin, og det har Gregersen også, men jeg tror ikke, at Gregersen han har været med i min video før. Nå, han er stadig PvP. Ah! Ja, men vi har lavet... Shit! Du har ikke skyde efter mig. Jeg brænder! Ved du? Du skal bare lade være med at ramme mig, jeg bliver one-shotet. Yes. Men vi har sådan nogle hemmelige stier rundt omkring. Eller ikke hemmelige, fordi det er vel en del af det her. Men der er sådan noget parkour noget, hvor man kan hoppe op i træerne og... Ja, alt muligt spændende. Og så kan man komme herop. Og vi har secured den rimelig meget, fordi... Vi har nemlig den regel, at man ikke skal kunne komme uden for arenaen. Det vil sige op på det der hegn, som er udenfor. Og der har vi virkelig gjort alt for, at man ikke skal komme derud. Så yep. Der det her, det er nogle fejl. Ja, altså hvis der er nogen af jer, der ser med lige nu, som har fundet en fejl herinde, så må I meget gerne skrive det ned i kommentaren, og sådan, og så skal I nok få en lille belønning inde på serveren, som nogle diamonds eller et eller andet. Så ja. Jeg snupper lige noget armor, så kommer der noget. Oh no, you didn't. Jeg vidste bare, du ville slå mig. Hey! Nej, jeg dør! Nej, du dør ikke. Nej. Hvad TP til mig? Nej. Fuck det dig, mand. Nej. Musas! Min bue virker ikke. Prøv lige TP til mig, Dus. Nej, jeg TP'er til Julix. Jeg skal TP. Jeg skal have mine ting, nemlig. Jeg skal have fikset sti og sådan noget. Hvorfor kan jeg ikke? Det vil jeg gøre, men sådan der. Jeg er i combat. Du kan ikke TP. Lad lige være med at skyde mig. Sådan der. Vi tager God Apples. Dude. Hvad? Hvad så? Mig og Dus, vi tager God Apples mod jer. Ja, men med, jeg ikke armor. Men drenge, det her, det var det var PvP-arenaen. Jeg tror ikke, at vi skal fjolle mere rundt. Vil du ind? Ja, giv mig mine ting. Jamen, de ligger oppe i tårnet. Jeg kommer faktisk til at tage nogle af dem. Jeg skal bruge dem. Well, jeg smutter lige hurtigt til T-spawn, og så kan jeg lige hurtigt vise noget mere af det, der er sket. Ja, som sagt, kirken, den er sådan ved at være færdig. Der mangler dog stadig et tag, som jeg skal have lavet. Bare ikke det. Fuck, jeg hader dig. Hvad så? Der er lidt krig mellem det. Jeg skyder ham ud over. Well, okay, der er krig derovre. Men i hvert fald, vi er 200 i townen. Drenge og piger. Er vi præcis 200? Ja, præcis 200 i townen.
200 i townen. Og town. Det gør os til den største town på hele serveren, så det er rimelig wild. Ja, der er kommet en masse nye medlemmer, medlemmer af town indbyggere. Og der er også flyttet nogle stykker ud desværre, men men vi har 200 indbyggere i PT. Skal jeg vise, hvad der er sket nede i vores rum, drenge? Ja. Okay. By the way, jeg har flyttet min dør sådan så at på grund af noget redstone. Jeg vidste ikke, der var fire på. Så. Men jeg hopper lige ned i rummet her, og så kan I se, vi har blandt andet sådan et rør her, og det er simpelthen det er sådan et rør, hvor gæster, de kan hoppe ned, og så kan de se, vores vores hus hernede fra. Der kan man sådan. Ja, det behøver ikke at vide, hvad man kan der. Joachim, er du blevet færdig med den her grisespawner, eller er du gået død i den? Nej, altså, der skete ikke rigtig noget med den. De gav ikke spawn. Okay, grisespawner virker ikke. Men det var i hvert fald et projekt, som Joachim han gik i gang med. Vi er også gået i gang med noget under... hvad kan man sige? Under etage her. Hernede, hvor der er en lille farm, og længere nede, så er der en... En mobfarm, som Musras han har lavet. Så yes, det er vist egentlig, hvad der er sket siden sidst. Har I noget at tilføje, drenge? Nope. Du ødelægger item frames'ne. Ja, skal vi lige gå over og se dem blive nakket, inden vi afslutter det her klip her? Dude. Jeg dør. Yes. Nej! Der er fight. Ja, det er. Bitch fight. Men er du død eller hvad? Jeg har meget lidt liv. Og ikke mere mad. Nej, flugt. Nej, dude. Jeg kan ikke se noget. Hvad var det? Du højreklikkede med en økse eller sådan noget, tror jeg. Ja, det var. Ses. Sidder du? Hvis du havde hoppet ind i kaktusen. Men i hvert fald, jeg tror vi afslutter det her klip her, inden det bliver alt for langt. Så ja, jeg vil komme lidt videre med det her kirkeprojekt også, og så må vi se, hvad vi ellers skal lave i den her video. Så yes, noget I vil sige, drenge? Hvor meget HP havde du? Ja, okay, jeg tror vi afslutter klippet. Hej. Som I nok kan se her i min, eller i baggrunden, så er kirken blevet færdig. Og det er noget, som jeg arbejder på her nu. Lige efter klippet, så arbejdede jeg lidt på det. Og jeg er nu blevet færdig med det. Så det var fedt nok. Og vi er faktisk, eller jeg er faktisk gået i gang med stien her. Jeg viser lige hurtigt det selve kirken om lidt. Vi har tænkt os at køre den igennem her. Shit. Kan jeg ikke lige skrue lidt ned? Sådan der. Jeg tænkte, at så kører den igennem spawn her, og så kører der en sti igennem. Det skal ikke være, at den kører herind, og så drejer den ind den der vej. Så det her det er bare midlertidigt. Og så kommer den så ellers til at køre op her, hele vejen op til kirken. Da-dam. Og kirken, det ser sådan her ud indenfra. Der står nogle navn her. Villager number 9, Snibang, Dus, Judex, Jakadidiv, og Player 100. Så det er sådan, det ser ud her. Og så har vi et alter heroppe, hvor Snibang han skal stå oppe og lege Jesus. Og så har vi Jesus disciplevæg. Og der er så disciple nummer 1, Dus, disciple nummer 2, Judex, disciple nummer 3, Jakadidiv, og disciple nummer 4, Player 100. Så ja, det er fedt. Og så har vi en overetage. Så kommer man herop, og der er der egentlig ikke så meget. Her på den her etage, der kan man så kigge ned til alteret. Der er udsigt ud over hele byen her. Hvis man ellers kan kigge ud. Ja. Yeah. og heroppe, der har vi klokken. Der er sådan en klokke her i kirken, som hænger ud over. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, man kunne have bygget den på en anden måde. Eller det kunne man nok godt, men
Jeg ved ikke, hvor pænt det så vil blive. Jeg tror, den er meget pæn i forhold til... Ja, jeg ved det ikke. Jeg tror, den er fin nok. Og den kører sig helt op og rammer toppen, den her. Så ja, det var nice. Yes, yes. Så det er kirken. Og jeg har arbejdet sådan et par timer på den her, det her tag her. Og jeg synes egentlig, at det ser godt ud. Hvis vi lige hurtigt kan komme lidt væk og så se det oppe fra måske. Nej, den kan vi jo ikke smadre. Kan man ikke lave noget parkour her? Jo, sådan der. Så det er sådan, den ser ud. Det er sådan, kirken den ser ud. Så det er jo super nice. Så ja, der skal bare lige være en sti derop til. Og det skal jeg hurtigt have fået lavet. Au. Det er sjovt, nogle gange så... så min FPS, de står bare sådan smooth på 60, og når jeg så bevæger mig lidt, så bliver det pludselig, så er det bare bum, drop ned til 30. Og lige nu så kører jeg på 25, det er virkelig sært. Men den her computer, som jeg spiller på, den bliver bare dårligere og dårligere for hver dag, der går. Så jeg er simpelthen gået i gang med at spare op til en stationær. Jeg ved dog ikke, hvad for en stationær jeg skal have købt mig, men jeg sparer i hvert fald op til en stationær, sådan så jeg kan komme af med det her gamle... Eller den er faktisk ikke så gammel, den er sådan... tror, den er halvandet år eller sådan noget. Ja, jeg vil virkelig gerne have en ny computer snart, fordi at det her... det kan jeg altså snart ikke leve med så meget længere. Så ja, det er i hvert fald noget, som jeg har tænkt mig. Se hernede, der kører smooth med 60, og der er droppet ned til 20. Og... ja, nu kører den. Okay, fint. Det er bare virkelig svært. Se, nu lagger jeg helt og sådan noget. Det er virkelig træls, men jeg håber, at I kan leve med det i lidt tid endnu. I hvert fald et par måneder, fordi den 24. maj, der har jeg fødselsdag. Og der håber jeg, at jeg kan få et lille boost til med altså sådan pengemæssigt og sådan noget. Så jeg kan komme op og købe en bedre computer snart, forhåbentlig. Det kunne være så fedt. Plus at så prøver jeg også at tjene penge sådan hister der. Hister her, kan man sige det? Hister der. Men i hvert fald, jeg skal ikke snakke mere om mit budget og min økonomi med hensyn til computer. Så i hvert fald, jeg vil afslutte det her klip, og så må vi se, hvad vi laver videre i den her video. Men i hvert fald, vi ses for det her klip, og så kører vi over i et andet klip. Nu, så der kommer sådan en fed transition. Vi løber ind i en væg. Den her. Skal vi løbe lige her? Hej, hej. Okay, så der er sket noget herinde. Og jeg ved ikke, om vi så, hvor jeg løb hen, men det her, det er i hvert fald bag spawn. Jeg kan lige prøve at vise det. Ja, bag spawn. Som I kan se, så er der blevet lavet en indgang ind her, og det er simpelthen op til kirken. Og vi har simpelthen lavet en opgang her op til kirken. Vi kan lige prøve at gå ind i kirken. Snipping is love, snipping is life. men der er simpelthen siddepladser, og der er... ja, jeg har vel egentlig vist kirken. Så ja, det er kirken. Og så kommer man så ned igen, og der har vi begyndt på et kort. Min, den bugger dog lidt. Jeg skal lige hurtigt have det her ud. Fordi at de her kort her... Ups. Sådan der. Det her kort her, det gider jeg ikke at virke for mig. Og jeg ved ikke hvorfor. Og det gider jeg heller ikke at virke, når jeg tager den på der. Og når jeg reloader chunks. Det virker bare ikke. Det er virkelig irriterende. Men ellers så er kortet færdigt. Og jeg ved, det virker for dus og sådan noget. Så det er altså ikke... der er altså ikke... noget med... noget med server nok. Eller jo, det er det nok. Men jeg ved det ikke. Det er bare virkelig sært. Og ja. Så er der vist ikke rigtig sket så meget andet. Jeg prøver lige hurtigt at gå herned, fordi vi har nemlig fået en beacon også sat op her. Den har vi sat her, og vi har simpelthen lukket for det der med, at folk ikke kommer ned. Så må man så slukke beacon. I don't know. Hvad er det her? Okay, jeg ved ikke lige, hvad folk de laver. Men i hvert fald, så det skete. Og så har vi det her. Jeg prøver at trolle lidt med folk ved at gøre sådan her. Og så skrive hat.
Og så så gør altså så tage en usynlighedspotion og så bare løbe rundt i spawn. Det var lidt sjovt. Men folk de opfangede den desværre ret hurtigt. Men jeg tror ikke der er så meget andet at sige i den her video udover at ja, tak fordi at I alle sammen har set med. Jeg håber at I har nydt den her video inden fra Freakyville Townie. Hvis I har, så må I meget gerne smide et like på videoen. Det vil gøre mig utrolig glad. Og så håber jeg egentlig bare at vi ses i min næste video. Kan I have det godt til. Vi ses igen alle sammen. Hej hej.